Hej YouTube, det er 3 her fra Lollipop 3 Like. Jeg skal fortælle jer lidt om, hvad vi skal lave her i fremtiden. Men før jeg gør det, så skal jeg spørge, om I har nogle idéer. Så kan I bare skrive det i, ja, hvad kalder I det der med under vores video, hvis I har en profil. Men her i vores fremtid, der skal vi for eksempel spille nogle spil, og der har jeg en liste. Og ja, vi skal for eksempel mig og like med vores venner. Vi skal spille Team Fortress 2, vi skal spille Slammer, vi skal spille Garry's Mod, og vi skal spille Minecraft. Og det er sådan bare lige influence. Der er meget mere, som jeg ikke kan huske. Men så har jeg tænkt på, at ligesom for eksempel PewDiePie, hvis man subscriber ham, så bliver han en bro. Og hvis man subscriber os, så kan man for eksempel blive en Lollipop. Det vil være en rigtig god idé, synes jeg. Så hvis I subscriber, så og liker selvfølgelig, bliv en Lollipop. Håber I kan lide os. Okay.